Dans le bac, skal vi lige nu. Det er en central tekst, der også er forbindelse med eksamen, som sagt. Men den er ikke så svær. Nu har jeg haft mulighed for at læse det, så nu kigger vi lidt på det. Så i første omgang ganske kort. Hvad var han for en af ham, der var, og hvornår levede han? Hvor er vi henne i tid? Han levede i den franske oplysningstid. Ja. Han var sådan en oplysningsfilosof. Godt. Oplysningsfilosof, ja. Så hvad er det for nogle ting, der er i fokus her? Naturvidenskab. Godt. Det er rigtigt. Så det er en form for naturalisme. Og hvad er sammen med det her fri lille spørgsmål? Hvor har vi ham her? Ja. Han er mega meget determinist. Han er mega meget determinist. Han er ultra determinist. Han ser alt som en maskine. Ja. Mennesker og alt. Så han er ultra determinist. Ja. Hvor determinist, mega meget determinist. Så mennesker er ligesom bare en maskine. Ligesom netop, ligesom naturvidenskab, naturlov og alt det der. På et tidspunkt så snakker han om det, ligesom om kugler, der bare slår til. Det kan vi komme tilbage til. Så det her, det er ligesom konteksten. Vi er i oplysningstiden, og der har vi præcis den her vinkel på det. Der er lidt mere, som vi kan komme til, men lad os prøve at kigge på det. Så vi gør det lidt hurtigt. I har både svaret på spørgsmålene og har læst den igennem grundigt, forhåbentlig. Så lad os bare lige se, om vi kan få lidt centrale ting ind her. Få nogle understregninger eller andet. Er der noget på den første side her, vi skal have med? Jeg kan ikke vise jer hele siden, så bliver det for småt. Måske skal vi have større mere. Nej, det skulle vi ikke. Det er ligegyldigt. Ja, det første stykke. Ja, det første stykke. Vilje er en modifikation af hjernen, som tilskynder til handling, og så videre. Organerne kan bestemme. Denne vilje bestemmes nødvendigt, og så kommer der lige noget om det. Hvad betyder det? Det er sådan lidt mærkeligt. Viljen er en notifikation af hjernen, som tilskynder til handling. Hvad betyder det? Det er sådan lidt specielt. Lidt svært måske at forstå. At det udløbende kommer af hjernen. Ja, det kommer an på, hvordan man tolker det måske. Det er også svært at forstå det første omgang. Så vil man sige noget moderne, sådan neurovidenskabeligt deterministisk tilgang. Så vil man sige det. Hjerneprocesserne styrer det. Her er vi meget tilbage i 1700-tallet. Vil man sige, at alt, hvad der nu er, sådan ting, der kommer udefra, som påvirker en, ja. Som så fører til ens handlinger. Ja. Så jeg tror her, men det er jo sådan et tolkningsspørgsmål også, at det er vilje, at det, som vilje er, det er noget, som ændrer tingene i hjernen, som man gør noget. Men der er noget, der bestemmer, hvad viljen så er. Men det er lidt mere løst, fordi hvad er det så? Så er det ikke fysisk og sådan. Så det er lidt specielt. Det er lidt mere specielt. Ikke, at det er sådan, hvordan hjernen reagerer på forskellige... Jo, det er, hvordan hjernen reagerer. Og, sådan noget, det kommer ind. Og det er det, der bestemmer, om... Ja, det... Okay, nu forstår jeg, hvad du mener. Ja. Så når vi siger vilje, så betyder det bare, at det er nogle ting, der forandrer sig i hjernen. Ja, altså at det ikke er noget, at sjælen bestemmer. Eller godt, fint, fint, godt. Det er det. Det er en modifikation af hjernen. Så skal vi, ja. Kan vi bare sige, at han har sådan en ligning i det hele, hvor sådan noget betinget af x opstår. Godt, fint. Betinget af x opstår, meget fint. Det er... Præcis det der princippet i matematik, at det sker på en fastlagt måde. Hvis jeg har den situation, så ved jeg, at det der sker. Og sådan er det, når det er deterministisk. Godt. Så hvis jeg slipper den her, så falder jeg ned. Så falder den ned. Og det er fastlagt, ikke? Fint. Betinger ikke, så opstår med nødvendighed. Så han taler om bevægelser. Men det er meget modigt, det han gør. Er det modigt? Ja. Hvorfor er det modigt? Fordi han vælger noget, der er så konkret, og så... Ja, det er ikke så meget tid. Vi kan godt lige dykke ned i det. Hvorfor? Ja, hvordan hænger det sammen med matematik, det her? Det er jo også der gør det. Han er måske lidt mere med fysik, men hvordan hænger det sammen med... Forstod I det her for? Jamen, vi tager det gode gamle eksempel. Giv mig et tal, som når jeg lægger 2 til, så er det 5. Okay.
Okay. Svaret på det er 3. Ja. Der er ikke noget at komme af. Hvis jeg har det der, hvis det er ligesom en betingelse, eller hvad var det, du kaldte det for? Det opstår. Ja, opstår. Hvis jeg har det der, så kommer det der. Ja. Det kan ikke være anderledes. Og det er det, fordi at der er den sammenhæng her i matematikken. Hvis man er hård determinist, så kan man ligesom sidestille med den måde, som virkeligheden fungerer på. Og i fysikken, så vil man typisk have nogle matematiske formler, som man kan udregne til. Og det virker kun, hvis det er sådan, at det altid er det samme resultat, der kommer. Ligesom det altid er det samme resultat, der kommer. Så i den forstand er det fint. Spinoza, han gør det meget tydeligt, som vi skal læse lidt senere. Så han siger logisk nødvendighed. Altså det er det samme. Okay, så vi skynder os lidt. Vi har lige, vi har 20 minutter. Så vi handler på en nødvendig måde. Vi har bevæggrunde, og vi handler på en nødvendig måde. Jeg skriver med nødvendighed her. Vi skal lige have det der med altså det der. Det der med bevæggrunde, hvad er det for noget? Hvad mener han, når han siger bevæggrunde? Kommer til det senere også, men det er sådan lidt specielt ord, han bruger der. Altså, jeg er ikke sikker på, jeg forstod det rigtigt, men jeg forstod det som om, det er forskellige faktorer, som kan have indflydelse på. Godt. Forskellige faktorer, som kan have indflydelse på. Godt. Faktorer, der har indflydelse. På etalen. Ja, godt. På valg, vi kan måske lade sig vilde, eller valg, eller handling. Ja, fint. Det er det, der er. Og der kommer konkrete eksempler, det er jo lidt, så kan I bedre se det, hvis I ikke kan være på det her. Så jeg kan lave et eller andet med at få det hele med her. Det. Altså i teksten eller andre eksempler? Ja, der kommer det. Det er det, der med vandet. Det der med vandet, for eksempel. Mm. Vi kan godt tage nogle andre, når vi kommer til det. Så skal vi lige lidt der med, at han skriver her, vi handler på en nødvendig måde. Tid, så skriver man, så vil man sige, at det sker med nødvendighed. Hvad betyder det? Vi handler på en nødvendig måde. Eller det sker med nødvendighed. Det er en lidt anden måde at bruge ordet på, end man nogle gange gør. Og derfor er det vigtigt at få det på plads. Ja, ikke mere, hvis instinktet er opdrivet os. Med, for eksempel ved vandeksemplet. Instinktet er... Nødvendigt for os på vand, eller så dør vi. Ja, så instinkt er en. Det kan være en af de faktorer, som en bevæggrund. Men når vi handler med nødvendighed, så betyder det, at det nødvendigvis er sådan. Altså, vi kan ikke handle på andre måder. Så nogle gange, når man siger, det er nødvendigt, at du gør det der, så er det underforstået. Hvis du gerne vil have gode karakterer til eksamen, så er det nødvendigt, at du læser tekster. Så er det sådan ligesom om, hvis du vil det der, så er du nødt til at gøre det der. Men når man siger med nødvendighed, er det en finger? Jamen, det med nødvendighed, altså det er ikke, altså naturen over, som du spiller, at du bliver nødt til at gøre det. Altså ja. Det er ikke noget ydre, det er simpelthen, det er ikke din krop, eller måske, altså det er din ydre oversat, der tvinger dig til at gøre det her. Du kan ikke, det er ikke tvang, men du kan ikke gøre andet, selvom du kunne gøre. Selvom du havde mulighed for at gøre andet, så kan du gøre andet. Ja. Så det er ikke tvang, og det er interessant, det kommer vi også til, det er en god distinktion der. Så vi handler med nødvendighed, altså. Kan ikke handle anderledes. Så det er ikke fordi, det er sådan, nu er det også nødvendigt, at du tager sammen eller sådan noget. Når noget sker med nødvendighed, den her tus, den falder ned med nødvendighed. Fordi tyngdekraften virker sådan, at den falder, den kan ikke falde opad. Det sker med nødvendighed, at den falder ned. Så når de siger med nødvendighed, så betyder det altså, det kan ikke være på anden måde, end det er. Det sker automatisk, eller det er ligesom med ligningen. X var 3, men nødvendighed, der er det logisk nødvendighed. Her er det sådan ligesom, måske, årsagsmæssig nødvendighed. Okay, er der nogen af jer, der har noget i spalten her? Nu understreger jeg ikke den modifikation af hjernen, men det må I gerne, hvis I vil, fordi det er sådan lidt sværere. Men, er der nogen andre steder, vi kan slå ned her på den første side? Spalten der.
Det der er centralt, hvis den der er bevæget rundt. I har understreget noget? Det er ikke rigtigt. Ja. Altså jeg har fra 125 til 130. Godt. En hver af vores handlinger er blot en følge af tilskyndelsen fra den bevæggrund, den genstand eller det erindringsbillede, som har modificeret vores hjerne og bestemt vores vilje. Hvad betyder det? Godt. Hvorfor synes du, det er vigtigt, hvad betyder det? Jeg er ikke helt sikker på, hvad det betyder, men jeg synes bare, det lød vigtigt. Det er det. Det er et godt sted at slå ned. Nogen har bud på, hvad han siger. Ja. Det er i hvert fald en god evne at opbygge og kunne se vigtige ting. Ikke? Selvom jeg ikke helt forstår det, så er det ret imponerende. Er det ikke bare, at vores handlinger er i sidste ende en selvfølgelig er noget, der er sket før? Altså, ligesom domino-brikker, kan man ikke sammenligne? Jo, det er det. Det, ja, det er rigtigt. Det er ligesom domino-brikker, det er rigtigt. Det ligger også i hele den der idé om naturlov og determinisme og alt det der. Ja. Sker det der, så det der, så det der, så det der, så det der. Det er en medfølge eller noget andet. Så enhver af vores handlinger er en følge af tilskyndelsen fra den bevæggrund, som har modificeret vores hjerne. Så det betyder altså, at hver gang vi gør noget, enhver handling, det er bare fordi, at bevæggrunden har ligesom forårsaget det. Så der er en årsag til den handling. Hver eneste handling, vi foretager, den sker på grund af noget. En bevæget grund, en grund, der får det til at bevæge sig, en grund, der får det til at ske. Så alle vores handlinger, de er forårsaget af bevægelsen, ikke? Og nogle særlige nogle, det kan vi komme til. Ja, godt. Så der er dukket en ny årsag op, som modificerer vores hjerne. Ligesom du har bagger, er årsag af alt. Så hvis det er, at jeg gør det ene, så er det bare fordi, der er en årsag til det. Hvis jeg gør det andet, så er der en årsag. Der er endda en bestemt årsag, ifølge Dr. Varki. Det kan ikke være anderledes. Jeg kan ikke gøre andet end det, jeg gør. Domino-brikkerne kan ikke lade være med at falde, hvis de bliver påvirket af en tidligere en, der falder. Sådan er det, som virkelig bare. Forstår I det? Ja. Det er helt centralt, ikke? Så har vi determinisme her. Ja. Er der andre ting, vi skal have understreget her? Vigtigt, uden måske nødvendigvis helt at forstå det, men synes, at det er vigtigt nok til at understrege det. Ja. Det er midt under 35, der står der, således bestemmer synet, ja, af en behagelig genstand også til at handle. Ja. Det er rigtigt. Eller en ny idé ophæver virkningen af den første osv. Så eftertanke, erfaring, fornuft og sådan noget, siger, det kan godt forhindre os i at gøre ting. Så det vil sige, at vi kan godt være, at der er noget, der påvirker, men så kommer der noget andet noget, som så forhindrer os i at gøre det. Så hvis vi ser et eller andet og tænker, åh, det kunne jeg godt tænke mig det der, men så kan der godt være, at der er en eller anden idé eller en tanke, som alligevel siger, jamen det er en dum idé, hvis du gør det. Så bremser vi alligevel det der eksempel med at drikke vand lige lidt. Så det er godt. Så i alle tilfælde, så handler vi hele tiden efter nødvendige lov. Ikke? Så der har vi det samme igen. Så I må gerne understrege det her, hvis I vil. Det er ligesom et eksempel på, hvad han mener. For eksempel synet. Siger, okay, så kunne det da være fedt at tage det. Åh nej, det nu er altså... jeg er tørstig nu, og så står der noget dejligt vand her, eller solvand, eller hvad der er. Så tænker jeg, det tager sgu da lige en tår af. Åh nej, det er jo ikke mit vand, det må jeg hellere være med. Så der kan godt være, at så er en anden bevæggrund, der er noget andet noget, som så ligesom stopper den første.
tanker. Og det så kan også være sådan noget som morale eller... Ja, det kan det noget. Så er det bare en bevæggrund. Så er det bare fordi, at enten er det normerne, eller det er det ikke vil sådan stjæle for andre mennesker eller sådan noget. Det er åbenbart stærkere så hos mig. Det er en stærkere bevæggrund, end at jeg har lyst til at drikke det der vand. Så for eksempel, hvis jeg er plaget af at brænde med tørst, det kan I også understrege, som jeg har lyst til, men der er et eksempel der med tørst. Så det passer lige præcis med det, vi har snakket om her. Ikke? Og så siger man, hvis jeg bare... Hvad går det eksempel ud på? Hvad handler det om? Ja? At det er en lige så god, eller man siger, bevæggrund, at man er dødtørstig, som det er, at nogen fortæller en, at vandet er giftigt, ja. Og man så ikke drikker af det, ja. Fordi man tror på det her kristendød. Ja. Tørst for giftet vand. Så hvad er det? Ja, godt. Så der har vi nogle bevæggrunde her. Så hvad er det, hans pointe er med det her? Hvad er det, han vil vise? Hvad er det, han forlænger til det, vi snakker om her? Måske noget, der kommer indenfra, altså, hvad kan man kalde det, fantastisk, noget naturligt, ikke? At det kan, altså, kan lige så meget indflydelse som noget, der kommer udefra. Ja, det er rigtigt. Bevæggrunden kan både være udefra og indenfra, ja. Det der med, at han samler først med maskiner, og den måde, vi fungerer på, det er, at vi skal have vand for at få overleve. Ja. Og så for at holde os selv i gang, så har vi tanken, vores instinkter siger til os, at hvis vi drikker vandet, det er at dør. Ja. Så det er en bevæggrund. Så får vi at vide, at det er forgiftet, ja. Og risikoen er at være død af at drikke vandet. Ja. Så chancen for at drikke dør, hvis man gør det. Ja. Så derfor er frygten for at dø større end ved tørsten. Ja. Sige, præcis. Og så videre. Jamen. Ja. Så det han siger her, det er, at her har vi et eksempel på, at vi har en bevæggrund, en er tørstig. Når jeg er tørstig, så vil jeg gerne drikke noget. Men så kommer der en, og så vil jeg bare drikke vandet, men så er der en, der siger, at det er forgiftet, det vand der. Nå. Så den viden, fordi jeg ikke vil udsætte mig selv for gift, det er altså en stærkere bevægelse. Så lige pludselig, så skifter det, ikke? Nej, det er det. Hvis man så gerne vil dø, og så vil jeg drikke vandet, er det så en stykke grund, at man gerne vil dø? Hvis man gerne vil dø, så er det jo det. Så er det. Fordi så har man et eller andet ønske om at dø, og det vil så være... En stærk bevægelse. Hvis du virkelig kan gennemføre det. Det var jo ikke det, der var planen før, man så det. Det var jo ikke det, ens tanker var. Det var ikke ens bevægelse, indtil man så var, at sådan, for jeg vil hellere tage chancen for at dø, end at ikke få noget. Altså sådan, så hvad siger du til det? Så er det en bevægelse. At tage chancen for at dø. Ja. Ja, fordi så overruler tørsten ens frygt for døden. Så er det en bevægelse. Ja. Ja. Ifølge Dolbach er det altid alt. Altså, er hans pointe for, at man ikke er fri? Ja, det er han ikke. Det er hans hovedpointe. Det er det, han argumenterer for i hele teksten. Ja. Man er ikke fri. Okay, hvorfor ikke det? Nu skal I høre. Det er fordi, at alt, hvad vi tror, vi frit vælger, det er i virkeligheden styret af de her bevæggrunde. Det er altid bare, det kommer lidt med. Det er altid den stærkeste bevæggrund, der ligesom vinder. Mm. Så selvom jeg selv synes, jeg vælger at tage noget at drikke, så siger han, jamen, det er fordi, du tørstig. Det er det, der gør, at du vil drikke noget. Så får du at vide, at vandet er forgiftet. Okay, jeg er godt nok tørstig, så jeg har lyst til det. Men det at vide, at det er forgiftet, det er alligevel stærkere. Det er stærkere, så det kan forhindre mig at drikke. Det mindre jeg er sådan en gambler, der tager chancen. Ikke? Det kan være forskelligt. Det kan være forskelligt. Og så vil det bare være sådan, men så er det bare fordi hos dig, der er det er den bevæggrund, at du er en person, som har det okay med at gamble lidt. Ikke? Og andre vil ikke gøre det. Så en bevæggrund kan, hvad skal vi sige, sådan overrules, eller hvad hedder sådan noget, den kan trumfes, ja, eller til sidesættelse, vi kan også skrive trumfes af en anden stærkere bevæggrund. Og så er det altså den der, som forårsager det, man gør. Det man vil, og det man gør. Det er den stærkeste bevæggrund. Så ideen her er bare, at det er altså en stærkere bevæggrund, at man gerne vil overleve end tørsten. Og derfor drikker man det ikke. Med mindre. Er I med på det? Ja.
Og det er det, han siger her. Den anden bevæggrund er stærkere end den første. Frygten for døden sejrer over den ubehagelige fornemmelse af tørsten. Han gør det lidt mere. Så på, så gerne vil dø, det er jo så fordi, så vil du så gerne undlade tørsten, ja. Eller langsom død via efter sluden. Præcis. Så er det bare en bevæggrund. Så er det et dødsønske. Ja. Vil han sige. Okay, vi har lige 5 minutter. Okay, så det bliver lidt hurtigt, men det her det er nogle centrale pointe, og mange af de spørgsmål, I har lavet, der kommer man også omkring de vigtige ting. Jeg vil lige sige nogle enkelte små ting hurtigt her. Og så siger man, måske vil man alligevel drikke den, ligesom du nævner, men så er det bare, fordi der er nogle stærkere bevæggrund. Den bevæggrund, der er stærkest, virker stærkest på viljen. Det er det, vi har. Og det her, det kan forklare alle viljens fænomener. Det her, det er ligesom en kugle. Det her, det gælder for alt, siger han. Hver eneste gang, jeg vil noget som helst, så er det fordi, der er en bevæggrund, som gør, at jeg vil det. Alle vores handlinger, eller vores vilden, den er forsaget af bevæggrunden. Forsaget af bevæggrunden. Jeg kommer også med sammenligning derved, eller et eksempel. Hvis nu Kasper står for 2 personer, og de spørger, hey, er min kæreste, og han skal vælge, og han kan ikke vælge med dem, og han tager et valg om at ikke vælge, så hvordan er det så bevæggrunden, hvis det faktisk gerne vil være sammen med en af dem? Godt eksempel. Godt eksempel. Så bevæggrunden er bare, at han tror, at han finder andet. Nej, men det er jo hans bevæggrund, for han vil jo gerne. Ja. Begge to, men han kan ikke vælge med dem. Så det er jo bestemt bevæggrunden, det er jo, at han skulle tage et valg, og han i sidste ende skulle vælge. Men han vælger derfor at sige nej. Det er jo så forklaret via for eksempel samfundets syn på, hvordan man behandler kvinder eller eventuelt sådan noget. Det jeg ved ikke. Men det måske være sådan en dick, eller man gerne vil kalde for en fuckboy, hvis man nu bare håber på. Nej, det er jo ikke. Det er stadig ikke. Det er bare, at han ikke kan vælge. Men det kan, jeg ved det ikke. En måde at tolle på, hvad man skal sige, så er det der. Du kan ikke, der er ikke den ene, der er ikke stærkere den anden, og så står der, hvad skal jeg så gøre? Så er der jo heller ikke en altid sandhed i hvilken. Altså, så vil det være, det, at du ikke vil tage et valg, før du føler dig tilpas sikker på, hvad du skal vælge. Men nu kom vi lige 2 minutter, vi skal lige have det sidste på plads her, fordi de vanvittige handlinger er lige så nødvendige osv. Der er nye bevæggrunde, så alt det her, det er det samme. Ikke meget af det, jeg gentager her. Fordi vi løber lige ned lynhurtigt. Altså må vi samle lidt op på det næste gang. Så her skriver han også, for at indse, at lære om den menneskelige frihed er en fejltagelse, behøver man blot at gribe tilbage til den bevæggrund, der bestemmer menneskets vilje. Så han siger her, hver eneste gang, der er nogen, der mener, at vi har en fri vilje, så kan du jo bare sige præcis det, som du gør. Det er fordi, vi kan finde årsagen til det. Så det er fint. Og den bevæggrund står uden for menneskets magt. Det vil sige, det er ikke noget, vi vil. Selv det ligger uden for vores viden, men det bestemmer, hvad vi vil. Det ligger uden for det, vi vil. Det er uden for det, vi vælger. Og så står der det der med idéerne. Der er alle mulige forskellige ting, der kan påvirke os, som vi kan blive påvirket af. Og det kan være alt muligt. Tanker, eller normer, eller instinkter, eller overbevisninger, eller etik. Og så igen, kort og godt, menneskets handlinger er aldrig fri. Jeg kan gentage meget. De er altid igen nødvendige følger af deres temperament, idéer, det de modtager fra omverdenen osv. Anskuelser og alt muligt. Så her har vi alle de her ting, siger han, jeg kan måske godt understrege det hele, som kan være bevæggrunde, som kan forårsage det her. Er I med på det? Det er alt muligt. Alt kan være årsager. Det kan både være tanker og idéer, men det kan også være fysiske ting. Og så siger han, det skal vi lige have en lille smule med her også, den eneste grund til, at finde så meget forbrydelse på jorden, er, at for eksempel religioner kan han ikke lide. Opdragelser, alt sådan noget. Det er også opløsningstids tankegang. Han er også artist, ikke? Det er forgæves moralen opfatter dem til dyd i et samfund, hvor last og forbrydelser premieres, osv. Der er det helt almindeligt, at man selvfølgelig så gør det, de dårlige ting siger. Og der er også lidt samfundskritik, en lille smule, som passer med oplysningstiden. Så han siger altså,
Yeah. Hvis vi gerne vil have, at folk skal opføre sig på en god måde, jamen så er der jo altid bevæget grund til det, vi gør. Det vil sige, at det vi skal gøre, det er, at vi skal sikre, vi skal ind og arbejde på dem der. Og hvis det er sådan, at man, hvis man er rig ædelig, så kan man tillade sig at gøre alt muligt uden at blive straffet for det, men så gør man det selvfølgelig. Og hvis man er fattig, så bliver man straffet for noget, som er helt urimeligt. Så skal vi ændre tingene. Religioner og alt det der, som giver fejlagtige opfattelser med tingene. Så skal det ændres. Fordi hvis vi ændrer det, der påvirker os, så ændrer vi også det, vi vil og det, vi gør. Sådan ligger det. Så den samfundskritik, han også præsenterer her. Og hvis I kan klare et minut over tiden, så tager vi lige det sidste. Fordi forveksle tvang med nødvendighed. Så det han siger, det er, at tvang og nødvendighed er ikke det samme, og det var det, du også var inde på. Mennesket kan sagtens ophøre med at være underlagt tvang uden at være fri. Uanset hvordan de handler, så er det overensstemmende med bevæggrunden. Jeg beklager, at det går lidt hurtigt det her, men han siger, at tvang, det er ikke det samme som nødvendighed. Bare fordi det hele er determineret, så betyder det ikke, at vi er tvunget til at gøre det. Man er tvunget til noget, når man ønsker at gøre en ting, man ikke kan gøre det, og bliver nødt til at gøre det. Men det er ikke tilfældet her. Vi gør jo det, vi har lyst til. Der er bare noget, der bestemmer, hvad vi har lyst til. Det er noget andet noget. Fangen er tvunget til at være i cellen, fordi han vil gerne ud og hjem til sin kone. Det er tvang. Han vil gerne noget andet. Men når døren så bliver åbnet, så løber han ud i friheden. Det er han jo tvunget til at løbe ud. Det gør han bare, fordi han gerne vil hjem til konen. Så det sker med nødvendighed, for det er den stærkeste bevægning. Jeg ved ikke, om man kan lave en sammenhæng. Man kan gerne spise noget for at overleve, ja. Men du kan jo selv vælge, hvad du spiser. Hvad siger du, Bak? Kan du selv vælge, hvad? Eller i hvilken forstand? Nej, ikke på den måde, men altså, du kan jo selv... Altså, du er jo ikke... Der er jo nogen, der siger... Nej, der er ingen ekstern tvang. Men når du er sulten, har du lyst til at spise, og du kan bedre det ene eller andet. Ja, godt eksempel. Okay, tak for tålmodigheden. 2 minutter over tid.